Det er lidt ligesom om, at når vi taler om mennesker med psykiske vanskeligheder, at så kan vi kun tale om dem, og så den etablerede psykiatri. Ikke? Et menneske med psykiske vanskeligheders liv er jo ikke kun Skejby sygehus, vel? Altså, der er alt muligt andet i det liv. Og det kan godt være, hvis man gerne vil have indflydelse, at det er en god idé at gå derhen, hvor man kan få det, i stedet for der, hvor man ikke kan. Altså, det er i hvert fald et godt afsæt. Noget, jeg også er meget glad for ved SIND, det er, at de ligesom prøver at få, eller får politisk indflydelse, altså og ligesom er med til at kunne råbe op. Altså, for det er sårbare er jo ofte en gruppe, som føler sig overset og som ikke bliver hørt. Så dermed, at der er nogle stærke repræsentanter, som fortæller os om, hvor grelt det ser ud nogle steder, altså, og hvor svært det er for eksempel at få en sengeplads i psykiatrien, hvis du er rigtig syg. Når man er der, man har for eksempel behandlingskrævende psykisk sårbarhed, så tror jeg, der er meget stor forskel på, hvordan man gør det rundt omkring i de europæiske lande. Og der tror jeg helt klart, altså der tror jeg virkelig, der kunne være behov for, at vi fik kigget på, at vi gør noget, man kalder det benchmark, men altså man sammenligner landene mellem hinanden, for at se, er der noget, hvem gør det bedst? Og ikke for at finde ud af, hvem der gør det bedst, men i virkeligheden, fordi når man bliver ranket, så er der en tendens til dem, der halter bagud, at de vil gerne lidt højere op i den her rangordning, og gør derfor en større indsats. Så det har også en effekt, sådan lidt en slags gabestoksmodel. Det lyder lidt hårdt, når jeg siger det, men det er meget godt at få et overblik over, hvordan situationen er, og hvor der er nogle udfordringer, og hvor vi kan blive bedre til at gøre, og måske hjælpe nogle lande til at fokusere på det her. Vi bliver nødt til at få systemerne til at snakke meget bedre sammen. Altså det regionale system og det kommunale system. Lige nu, så hvis du på en eller anden måde ikke passer lige ned i en eller anden boks, og der er et eller andet økonomisk incitament til at give folk den hjælp, de skal have inden for den kasse, så får folk ikke den hjælp. Vi har lagt ansvaret for misbrugsbehandling i kommunerne og ansvaret for den psykiatriske behandling i regionen. Altså, jeg synes som udgangspunkt ikke, det er svært for SIND at komme ind i den politiske beslutningsproces. Vi har fin adgang til at tale med folketingspolitikere. Vi har rundt om i landet fin adgang til at tale med regionspolitikere og byrådspolitikere. Og det ender jo med, at hvis man så henvender sig i kommunen og beder om hjælp ned på misbrugscenteret, så bliver man vendt i døren og så vi kan ikke hjælpe dig, før du er afklaret i psykiatrien. Og når man så kommer ud på Skejby, så bliver man vendt i døren, så vi kan ikke udrede dig for din psykiske lidelse, før du er clean. Det, der er vores største problem, det er selvfølgelig at blive hørt. Nej, de hører på os, men de måtte godt blive bedre til også at gøre det, vi siger. Så vores problem er ikke, at vi ikke kan få lov til at være der og være en del af processen. Vores største problem, det er, om jeg så må sige sådan lidt firkantet, at få vores vilje. Men det gælder jo alle interesseorganisationer, uanset hvad de repræsenterer. Vi er så vant til et system, der er stats- eller kommunalt betalt. Det er man ikke nogen andre steder i verden, stort set, vel? De har alle mulige andre måder at løse tingene på, som også indbefatter civilsamfundet på en helt anden måde. Og hvis der er noget, vi har brug for i Danmark, så er det i helbredsprocesser for psykiatribrugere, det er at komme uden for psykiatrien og være tæt på det almindelige samfund. I virkeligheden så kunne jeg måske nok hellere have lyst til, at de organisationer, der arbejder med psykisk sårbarhed, giver os politikere nogle bud på, hvad er det, der er det vigtigste. Fordi dem, der ved noget om det her, er måske bedre til at sige, det er det og det og det, der skal gøres. Men jeg tænker, at vi som politikere og i vores politiske partier, bør vi jo også være opmærksom på mental sundhed og lære, altså dem, der styrer kurser og partikontorerne og vores politikere osv. det hele taget, og have et fokus på det her. Jeg tænker også, hvis der er nogen, der har lyst til at være aktiv i et politisk parti, at vi måske også kunne blive bedre til at give folk med psykisk sårbarhed en hjælpende hånd. Et af de der allerbedste eksempler, som alle danskere kender, det var der jo, da de radikale pludselig fik et folketingsmedlem, som sad i kørestol. Og der sagde alle jo lige pludselig, nå ja, selvfølgelig, ikke? Men hvorfor var det der indtil i mange hundrede år har der ikke været et menneske i Folketinget
et medlem af Folketinget, som sad i kørestol. Nu tror jeg faktisk, at der sagtens kan være nogen i Folketinget, som har en psykisk lidelse, som de ikke bare har deklareret højt, ikke? Det er der garanteret også ude i byrådet og regionsrådet. Altså der er 25% af den danske befolkning, som opfylder kriterierne for at få en psykiatrisk diagnose. Og det er mit gæt, det gælder nok også 25% af politikerne. De siger det bare ikke højt. Så måske vi kunne starte med, at dem, der allerede er der, kunne sige, at vi er her. Jeg tænker også, at vi som politiske partier også godt kunne blive bedre til at gribe ud og gøre nogle særlige tiltag. Det gør vi jo på alle andre områder, når vi gerne vil undgå, at nogen bliver diskrimineret, for eksempel. Vi gør det jo, vi fokuserer jo på køn, vi fokuserer på altså hudfarve. Altså, vi vil have en divers sammensætning af vores politiske partier og vores politikere i vores samfund. Så vi gør også meget ud af, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvad det er for en baggrund man har, køn og alder og seksuel orientering og alle de her ting her. I det synes jeg rent faktisk også, at det heller ikke må spille en rolle, hvis man er psykisk sårbar, man også skal have en mulighed for at kunne være med på fuldstændig lige fod i politik. For mange glas og for meget røg, ord der kun reflekterer støj, ukendte mennesker der vækker minder, en uskyld der pludselig forsvinder, hænder der rører og ændrer alt, et sorg jeg selv fylder med salt. Lad mig falde i søvn til lyden af din stemme, skriv vores historie ind i mine drømme, så jeg aldrig vil kunne glemme vores nætter under stjernerne. Det der gjorde mig ondt er stadig det eneste jeg vil se. Mit første hjem giver mig stadig hjemvej. Måske er græsset ikke grønt på nogle sider, men jeg bliver ved med at lede videre. Store løfter, store drømme, en ring, en mand. Jeg har set meget, og jeg vælger os. Du har vist mig, hvad hjertet kan. Lad mig falde i søvn til lyden af din stemme, skriv vores historie ind i mine drømme, så jeg aldrig vil kunne glemme vores nætter under stjernerne. Skriv vores historie ind i mine drømme, så jeg aldrig vil kunne glemme. Du den eneste for mig. Jeg vil hellere have dig kold end nogen anden mig. Du ser, hvem jeg i virkeligheden er. Der er ikke plads til facader her. Giv mig det liv, jeg ikke troede jeg kunne få, og lov mig, at du aldrig vil gå. Lad mig falde i søvn til lyden af din stemme, skriv vores historie ind i mine drømme, så jeg aldrig vil kunne glemme vores nætter under stjernerne. Skriv vores historie ind i mine drømme, så jeg aldrig vil kunne glemme. Du den eneste for mig. Jeg vil hellere have dig kold end nogen anden var. Lad mig falde i søvn til lyden af din stemme, skriv vores historie ind i mine drømme, så jeg aldrig vil kunne glemme vores nætter under stjernerne.
Jeg begyndte at lave først nogle af de her fortællekoncerter for Sind, og kom rundt i lokalafdelingerne og så blev igen bekræftet i det her med, at fællesskab er det allervigtigste for alle mennesker, tror jeg. Det her med at have et sted, man hører til, og et sted, hvor at man er velkommen, og hvor der er andre, der ligesom forstår en. Fordi meget af det, man hører gang på gang med psykisk sårbarhed, det er, at folk føler sig alene om det, og man tror, man er den eneste, der har det på den her måde. Så at se det her fællesskab rundt i alle lokalafdelingerne, der vidste jeg med det samme, at det er det her, der batter. Og at efter min egen indlæggelse kunne jeg jo godt konstatere, at altså det var ikke min indlæggelse, der gjorde mig rask. At jeg tror, det er sværere at høre, at rigtig mange... Altså der mangler ressourcer i psykiatrien, for at sige det pænt. Så der ligesom er brug for nogle udefra, foreninger og gode mennesker og frivillige, der har lyst til at involvere sig. Og at jeg tror rigtig meget på det her med, at man kalder det brugererfaring, altså at det er mennesker, der også selv kender til nogle af de her sider af livet, som lever gode liv, som ligesom kan være inspirerende for dem, der er ramte. I dag der sidder jeg i bestyrelsen for Kvesten, som er en organisation, der tilbyder gratis psykoterapi til mennesker, der har været udsat for seksuelle overgreb i barndommen. Og det er et fantastisk stykke arbejde. Der har min tilgang som udgangspunkt været at tale for, at skabe rum til, at mænd også kunne fortælle om, at de var udsat for overgreb. Og da vi startede med det startede vi med ved at tage rundt til alle mulige, der overhovedet gad at høre på os. En lille gruppe af mænd, der var udsat for seksuelle overgreb, og en psykoterapeut. Og vi mænd, vi fortalte så om vores historie, vi fortalte om, hvordan vi var kommet videre, og vi havde fået udbytte af at gå i terapi og sådan noget. Og det ændrede altså billedet ret meget. I Kvesten havde vi, da vi startede på det her, mellem 3 og 5% af henvendelserne var mænd. Da der var gået et år, var det 24%. Så stort et ryk er der ikke sket på det sociale område overhovedet nogen andre steder i Danmark. Og i dag er det 37% af henvendelserne til Kvesten, der er mænd. Så det er ikke fri for at være stolt af, må jeg sige, og rigtig taknemmelig for, at jeg overhovedet får lov til. Jeg har heldigvis været rask i mange år, men jeg bliver ved med at fortælle min historie, fordi at jeg hver uge møder mennesker og får rigtig mange beskeder fra både unge og voksne, som kæmper med de her ting. Halvdelen af danske familier har været i kontakt med det psykiatriske system. Så det er altså virkelig mange af os, der kender til når livet gør ondt. Jeg bliver ked af at opleve, hvor mange der stadigvæk synes, det er så svært at tale om. Hvor meget tabu der er omkring de her emner. Bare det at være i rum sammen og turde lytte til hinandens historie, det er helbredende i sig selv. Altså, fordi det dækker et meget stort behov for bare at blive hørt på. Altså, og der er nogen, der deler ens følelser med en. Altså, der er ikke nogen, der sidder og fikser noget som helst, vel? Og det er jo det, behandlingsarbejde går ud på. Men jeg tror, der er mange af os, der har haft en følelse af, at kun kunne møde nogen, der ville fikse det, ikke? Altså, i stedet for bare at være sammen med det. Altså, fordi at vi har båret rundt på det hele livet, og vi kan ikke finde ud af at være sammen med det. Vi er nødt til at have nogle andre til at hjælpe os med at være sammen med det overhovedet. Fordi det er en meget stor del af os. Og for mig at se, så går øvelsen faktisk ud på at leve med det. Fordi man kan ikke fjerne det. Det er der nogen, der påstår, men det passer ikke. Altså, man kan jo ikke skære 10 år af ens liv eller sådan et eller andet mærkeligt. Man kan ikke fjerne det, vel? Men man kan bruge det til noget godt, ikke?
Og man kan vende nogle ting og sådan noget. Men det kan man bare ikke, hvis det bare er en smerte, man render rundt med og spærrer den inde. Man er nødt til at kunne fortælle om det ude i et rum, der tager imod fortællingen. Når vinen ikke længere virker, den faste grund pludselig knirker, og vinden skriger, når den burde viske. Du taber alt det, du ikke ville miste. Kan du ikke se, du bare skal holde om mig? Kan du ikke se, alt falder sammen, så jeg må holde fast om dig? Hold nu bare om mig. Du savnede det først, da det var væk. Du savnede det først, at det var minder. Kærlighed kan let forveksles med en frygt, for det forsvinder. Jeg ved ikke, hvad du skal gøre. Du har smidt dit liv i vasken. Jeg ved ikke, hvad du skal gøre, men svaret ligger ikke i bunden af flasken. Kan du ikke se, du bare skal holde om mig? Kan du ikke se, alt falder sammen, så jeg må holde fast om dig? Hold nu bare om mig. Du har først lyst til at se, når lyset er slukket. Du får først lyst til at gå ud, når døren er lukket. Lad os smadre hele byen, vi kan bygge den op igen i morgen. Lad os skrue låget af og svømme væk i sorg. Kan du ikke se, du bare skal holde om mig? Kan du ikke se, alt falder sammen, så jeg må holde fast om dig? Jeg så det ske, men du må selv tage dine slag. Jeg så det ske, du får det bedre en dag. Jeg så det, to halve hjerter kan ikke blive et. Og jeg kan se, jeg bare skal holde om dig. Jeg kan se, at alt er styrtet sammen, men du kan holde fast om mig. Hold du bare om mig. Hold du bare om mig. Ja, vi er medlem af for eksempel EUFAMI, som er en europæisk sammenslutning af pårørende organisationer. Der er vi en af de danske medlemmer, så det deltager vi i. Vi deltager også i det internationale samarbejde i forhold til FN's handicapkomité osv. Så det gør vi på forskellige måder. Nogle er formaliseret, hvor vi er medlemmer af en international organisation. Andre der deltager vi i delegationer, som møder for eksempel i FN-systemet og andre steder. Efter folketingsvalget for 1,5 år siden, der lavede man jo det, som vi bare kalder et regeringsgrundlag, men som lige nu hedder et forståelsespapir, som er en aftale mellem Socialdemokratiet, altså regeringen, og så støttepartierne, altså SF, Enhedslisten og de radikale. I det forståelsespapir, der lovede man, at man ville lave en 10-årsplan for psykiatrien.
Det handler meget om at formulere politikker. Altså, nu starter vi med at snakke om den der 10-årsplan for psykiatrien, men hele den der, hvad er det for nogle problemer, som mennesker med psykiske lidelser oplever? Og det er jo stort set de samme, uanset hvor vi kigger hen i hvert fald i Europa. Hvordan adresserer vi det? Hvad er det for nogle krav, vi stiller? Og hvad er det for nogle metoder, vi bruger, når vi prøver at få indflydelse osv.? Så det handler meget om inspirationssamarbejde og også at tage nogle politiske diskussioner med hinanden og blive klogere. Hvordan gør I det hos jer? For eksempel har vi lige nu nogle diskussioner om, hvad vi kunne godt tænke os at kigge på, hvordan man gør nogle ting i Norge, som er lidt anderledes, for eksempel omkring hele det med at lave 10-årsplaner. Det har de jo gjort længe i Norge, så skulle vi ikke lige kigge på, hvordan gør vores kollegaer op i Norge det? Så det handler også meget om at bruge hinanden til at spare og spørge, hvordan gør I, eller kunne I hjælpe os med nogle oplysninger osv.? Det vil hjælpe ganske gevaldigt på vores mulighed for at gøre skelne også internationalt. Kunne handle om et stærkere samarbejde mellem de organisationer, som på en eller anden måde varetager vores stemme eller vores interesser. Og dem er der altså lidt mange af. Jeg er lige kommet i bestyrelsen i LMSO, som betyder Landsorganisationen mod seksuelle overgreb. Og det er en paraplyorganisation, som bare samler de organisationer, som tager sig af mennesker, der har været udsat for seksuelle overgreb i barndommen. Og det er nødvendigt bare på det lille område af psykiatrien, kan man sige. Ja, det er ikke lille, men det er stadigvæk et særområde, ikke? Men selv der er man nødt til at lave en paraplyorganisation. Så billedet på, hvor mange organisationer, der i virkeligheden dækker hele psykiatrien, det er kæmpestort. Altså. Så hvis man kunne få en større enhed omkring det, så ville det gøre noget. Det vil gøre en kæmpe forskel, tror jeg på. Både på landspolitisk, men også internationalt. Det nytter ikke noget, at små organisationer forsøger at repræsentere Danmark internationalt. Vi er nødt til at have en fælles stemme ind i det, og det tror jeg ikke, vi har nu, egentlig. Jeg synes helt sikkert, at der er mange psykiatriforeninger, både for folk, der selv er ramt af en psykisk lidelse, for pårørende osv. Jeg synes, de løfter en stærk stemme ind i debatten. Vi havde jo for eksempel Knud her fra SIND, som der jo er en enormt vigtig interesseorganisation, som der får taget sageren ind. Nu er der jo regionalvalg snart, og der er psykiatrien jo forhåbentlig noget, som der kommer til at fylde meget. Så jeg synes, at uanset politisk observans, så kan man jo undersøge, hvad for nogle politikere, som der vil arbejde for flere ressourcer, for en bedre psykiatri. Skrive sine fortællinger. Der er ikke noget, der rører mere, end at høre folks personlige fortællinger. En ting, det taler numre, men når man hører, hvor lidelsesfuldt det kan være at gå med nogle af de her ting, når man bliver berettet om nogle af de svigt, som folk har oplevet, så er det virkelig noget, som der motiverer folk til at komme ind, som mig for eksempel, som der har en politisk stemme også, til at komme ind og få lavet om på tingene. Så hvis man ikke føler, man har overskud til at opsøge dem til vælgermøder til andre steder, hvor at der måske er meget run på og mange andre folk. Så det med at skrive en mail til sine politikere, det tror jeg virkelig, at det kan gøre en forskel. I takt med, at jeg blev mere og mere syg, der mistede jeg også mere og mere håbet på, at jeg kunne få det bedre. Hvilket er det, der sker for rigtig mange, når vi når ud i der, hvor det bliver til sygdom. At det kan være svært at tro på, at man kan få det bedre igen. Jeg har nogle gode pårørende, som rigtig gerne vil hjælpe mig, og jeg havde en psykolog tilknyttet, som til sidst sagde, at hun ikke kunne tage ansvar for det mere, at jeg simpelthen blev ved med at få det dårligere. Og på det her tidspunkt fandt vi ud af, hvor svært det var at få en plads i psykiatrien, hvor syg man skal være for at få hjælp. Desværre, og desværre er det ikke blevet særlig meget bedre, det her. Og hvilket også er en af grundene til, at jeg bliver ved med at tale om det her, fordi vi virkelig har et problem med, at de mennesker, der gerne vil have hjælp, faktisk ikke kan få det. Når systemerne er så presset økonomisk, som de er i øjeblikket, så
ender det med at være sådan, at man i stedet for at byde folk indenfor og give dem den hjælp, der er nødvendig, prøver at holde folk ude og skubbe dem over i nogle af de andre systemer. Og det er ikke bare uanstændigt, det er også uholdbart, fordi det betyder, at folk falder ud af behandling, falder ud af opfølgning, ikke får den indsats og støtte, som de skal have. Det handler om at starte med at have respekt og turde tale om tingene og lytte til det, som folk beder om. Generelt at få skaffet et overblik over situationen i Europa. Det vil være et godt sted at starte set med mine øjne, og få det redskab, for har vi den viden og den indsigt, så vil det også være nemmere at vide, hvad det er for nogle ønsker, vi skal have til kommissionen, hvad vi skal gøre i forhold til vores budgetter, i forhold til, hvor vi har behov for at sende penge hen, men også, hvad der er brug for at understøtte vores nationale sundhedsvæsener med i forhold til, det kan være netværksdannelse, men det kan også være behandling, og det kan være alt muligt andet. Så et overblik på, hvordan situationen er i Europa, det tror jeg i virkeligheden vil være mit allerførste og allerstørste ønske til at starte med, fordi det er basis for, at man kan komme videre. Kan du huske, da du viskede i mit øre, hvad du vil, at det vi gør? Kan du huske, da jeg lovede os altid at vente her, alt mørke til trods? Solen brænder på den anden side. Solen brænder på den anden side. Vi så for os, hvad vores liv kunne blive til, og lovede aldrig at sætte det på spil. Magien findes, men den glemmes ofte nemt, når den kom skinner ind i glimt. Solen brænder på den anden side. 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 Her er vores liv, den tid vi får. Her er minderne, der består. Her er vores liv, den tid, der går. Her er minderne, der består. Solen brænder på den anden side. Solen brænder på den anden side. Solen brænder på den anden side. Solen